Formålet med denne film er, at du lærer at mærke din bækkenbund mere og på en mere nuanceret måde. Du skal prøve at være nysgerrig på, hvordan din bækkenbund føles, og ikke kræve noget af den. Det er et vigtigt trin til senere at kunne få bækkenbunden til at gøre mere af det, du ønsker. Når du mærker, kan du ikke gøre det forkert. Hvis der er noget, du ikke mærker, skal du være tålmodig. Det er forskelligt, hvor længe det tager at begynde at mærke bevægelser i et område, vi ikke har været vant til at fokusere på. Selv det, du ikke bevidst mærker, vil din krop begynde at relatere til. Brug blødt, eftergiveligt tøj. Du kan også være nøgen, puden er nem at vaske. Så skal du bruge en plan stol, som ikke er for høj. Sæt dig så denne knop trykker på anus. Bevæg dig lidt fra side til side eller i små cirkler, og læg mærke til, hvordan det føles. Hvis du mærker ømhed, er det fordi dine muskler er lidt overspændte. Det vil ændre sig, når du får afspændt dem. Prøv at sukke lidt. Hvis du mærker smerte, så du ikke kan fokusere på at mærke, er det også fordi området er lidt stresset og overspændt. Du skal derfor starte med at sidde, så puden ikke trykker for meget på det smertefulde område. Smerten vil forandres, når du får afspændt. Er der for meget tryk fortil, så læn dig bagover. Er det i midten, så saml knæene. Mærk, at det giver mere plads i midten af bækkenet. Hvis det føles for kraftigt bagtil, så læn dig frem. Og nærm dig langsomt det ømme område og masser kanten af det, mens du sukker. Tag nu en blid indånding gennem næsen. Hold luften lidt inde og suk så. Prøv igen og prøv at slippe al spænding, når du sukker. Læg hånden på kanten af dine ribben og en blidt ind og mærk, at brystkassen løfter sig. Hold luften lidt inde og suk. Læg nu hænderne længere nede på maven i siderne og mærk, at det område, hvor du har placeret dine hænder, gerne vil udvide sig. Hold luften lidt inde og suk igen. Luk øjnene og gentag de dybe, blide indåndinger nogle gange. Mærk, hvordan det føles at trække luften ind i dig. Bliv bred i ryggen. Lad lænden strække sig med indåndingen. Læg mærke til, om noget inde i dig og ned mod puden også vil strække sig. Hvis det er svært at lade musklerne strække sig, der gør dine indåndinger endnu blidere. Suk hver gang og giv tid til at afslappes og lad alt lande naturligt, hvor det vil. Fokuser nu på sukket ved dine vejrtrækninger. Når du sukker, så skal kæben og læberne slippe spænding. Prøv at lave et kunstigt gab. Masser dine kinder lidt. Mærk efter, hvordan et suk kan få dig til at slippe spændinger, både i nakken og i bunden. Prøv igen. Så tag puden væk et øjeblik. Stræk hænderne op en ad gangen. Roter i dine håndled. Stræk dine fingre ud. Sæt dig så igen på puden. Mærk, hvordan det føles nu, og juster om nødvendigt, hvordan du sidder. Ånd ind. Hold luften inde og slip ved et suk. Nu vil vi øve at puste i stedet for at sukke. Så læg hænderne på kanten af din ribben. Ånd ind og gør dig bred, og så pust og mærk, hvordan dine ribben trækker sig sammen. Prøv at puste, til du har tømt dig helt for luft. Tag en indånding og suk.
Gentag nogle indåndinger, hvor du holder luften inde hver gang, og så afslutter med et pust. Og om du kan lave sådan en lille spidsrunding med læberne. Prøv at forme læberne lidt forskelligt. Suk lige en gang. Og en ny indånding, hvor du laver små, korte pust. Luk øjnene imens, og vend opmærksomheden indad. Mærk om noget reagerer inde i dig, når du laver de små pust. Mærker du mest i maven, der gør dine pust blidere. Vend tilbage til din egen vejrtrækningsrytme. Når du puster med spænding i læberne, så kniber musklerne i bækkenbunden naturligt. Den trækker sig fremad og let opad. Måske du kan mærke det. Luk øjnene. Træk luft blidt ind og pust et langt pust. Mærk efter, om du mærker musklerne bevæge sig fremad og opad. Fyld dig igen med luft. Og suk. Nu skal vi lave lyde og konsonanter, som kan medføre små bevægelser i bundens muskler, som gør, at du kan mærke flere dele af din bækkenbund. Luk øjnene og vend opmærksomheden indad og sig K. Gentag det nogle gange. Læg mærke til, om noget inden i dig reagerer. Du behøver ikke kunne mærke det, men hvis du mærker et lille blink, så fokuser på det område, du mærker. Hvis du mest mærker maven bevæge sig, så gør lyden lidt blødere. Hvis du ikke mærker noget, så vær tålmodig. Nu prøver vi med lyden D. Så prøv lyden T. Og så prøv lyden sh. Hvis du særlig mærker en bevægelse eller reaktion på en af lydene, der fokuserer på det sted, du mærker, og gentag den lyd, der virkede bedst for dig. Fokuser på det sted, der bevæger sig. Forestil dig, at du blidt suger luft ned til stedet, holder det og sukker, mens du lader netop det område slippe sin spænding, nærmest smelte. Når du har vendet dig til at sidde på puden og har vendet dig til at fylde dig blidt med luft og sukke og puste med en spænding, så er du klar til at gå videre til film 2.